Wings for Life 2024 i Fredericia. Vil I også gerne deltage i byens største firmafest næste år, så hedder det Wings for Life. Det gør det den 5. maj. Vi løber for dem, der ikke kan. Alle indbetalinger går til forskning i rygmarvsskader. Der bliver masser af aktiviteter. Der vil blive sat en stor Red Bull bar op. Der vil være racer seats. Vi slutter dagen af med en koncert, hvor at Lune Larsen og det originale Bellamy-bane kommer og underholder. Men det, der er allervigtigst, det er, at herover kommer der simpelthen en række telte op, hvor I vil kunne sidde før, under og efter løbet og kunne hygge med jeres kollegaer. Wings for Life er en del af en global aktivitet. Hele verden går eller løber på samme tidspunkt, samme dag. Vil jeres virksomhed også deltage, så har vi to forskellige pakker. Vi håber selvfølgelig rigtig meget, at I har lyst. Har I yderligere spørgsmål, eller har det der vagt jeres interesse, så er det bare at tage fat i mig. Vi ses.